servietnotater. Rigtig hjertelig velkommen. Vi har den næste session under overskriften, hvordan skal vi skabe innovation i sundhedsvæsenet? Det lyder måske meget lige ud af landvejen, men kære venner, i løbet af den næste time skal vi finde nogle løsninger på nogle meget væsentlige samfundsproblemer. Så this is serious, this is not for fun. Det er ganske, ganske alvor. Baggrunden er jo den, at vi har flere og flere unge, flere og flere ældre. Har I overhovedet været til en session her på Folkemødet, så har I hørt det. Vi har et sundhedsvæsen, der er spændt til bristepunktet. Hvad skal vi gøre fremadrettet? Hvordan skal vi? Skal vi til at prioritere de dyreste sygdomme ud, eller livsstilssygdomme væk? Eller hvad skal vi gøre, hvis vi bare fortsætter og ikke kan følge med på sundhedsvæsenet? Nu kommer jeg jo fra IT-branchen. Mit navn er Birgitte Hass. Jeg kommer fra IT-branchen. Og jeg har jo den stålsatte opfattelse, at den eneste vej frem, den absolut eneste frem, det er at bruge digitaliseringen og teknologien. Og hvis nogen her har andre veje frem, så vil jeg gerne blive klogere inden for den næste time. Men jeg lever også i det her samfund. Jeg kan sagtens se, at de mest følsomme data, vi overhovedet har, det er sundhedsdata. De mest i virkeligheden væmmelige data at få spredt ud, det er jo lige præcis de data, der beskriver vores sindstilstand og vores sundhed. Så jeg kan jo trods alt også godt se udfordringerne. Men heldigvis, kære venner, vi har et meget stærkt panel her til at klare disse dilemmaer. Vi har Erik Jylling, sundhedspolitisk ordfører for Danske Regioner. Så vi har en af de ypperste beslutningstagere med fingrene i materien og med det rette ansvar på ryggen. Det ser lidt duklakket ud, at det er sådan tyngden af ansvaret. Vi har Mads Jarner, som repræsenterer teknologien, som er ved at starte op, lave en super spændende løsning, som i fremtiden skal bidrage, håber jeg, til at løse vores problemer. Og så har vi vores ildsjæl, Henning Langberg, fra Data Redder Liv, en organisation, hvis formål er at få skabt relationerne, få skabt interferensen mellem teknologien og sundhedsvæsenet, så vi kan komme videre frem. Og det var de tre. Så har vi faktisk den allervigtigste spiller i denne debat, kære jer, publikum. I er med her. Stay tuned, for det er, at jeres budskaber skal med for at finde den løsning, vi alle sammen eftersøger. Og jeg starter med første runde. Der dikterer jeg et spørgsmål til hver part, og derfra er manuskriptet væk, og ordet er frit. Men vi starter altså lige, Erik. Er vi på rette spor? Har I fat? Er der fremdrift? Er innovationen ved at finde vej på rette måde til sundhedsvæsenet? Det er et ja-nej. Gerne tre sætninger mere. Ja, det mener jeg faktisk, det er. Jeg mener, at vi er ved at finde vores ben i forhold til, hvordan vi skal lave de organisatoriske rammer og strukturen for, hvordan vi driver det fremad. Vi ved, hvor vi skal hen. Det tager tid at komme derhen, men jeg mener sådan set, at vi har det store billede. Tak. Og jeg har et lille ord her, der hedder, går det stærkt nok? Men det har du så noget at svare på. Vi er på vej. Det er godt. Nej, der skal og er altid utålmodighed her. Yes. Og Mads, hvad er det for løsninger, du har på vej til os alle sammen? Jamen, jeg kommer fra virksomheden Radiobotics, som laver machine learning-drevet computeralgoritmer, som kan analysere røntgenbilleder af led og knogler i realtid. Så det, vi arbejder på, er i realiteten at hjælpe lægen med at lave beslutningsstøtte, der gør dem bedre og hurtigere til at lave analysen af røntgenbilleder. Sådan så det faktisk kommer til gavn for patienten i sidste ende, som hurtigere får en mere præcis analyse af deres billeder. I forhold til dit spørgsmål, så går det helt klart ikke hurtigt nok. Tak. Og Henning, Data Redder Liv. I laver løsningsforslag. Hvad har I på vej til os? Jamen det, der er vigtigt at sige, det er, at vi løser... For det første er det flot, at vi kan klare det på en time, så jeg er glad for, hvis det her bliver sendt videre, og den rigtige sundhedsminister bagefter får det her sammendrag og kan gøre det på en time. Det er jo stort og komplekst, det vi er i gang med. Det er der ikke tvivl om. Vi kommer tilbage til noget, der hedder følsomhed, det ved jeg. Og det bliver vi også nødt til at adressere. Men det, der er det vigtige, det er at sige, at det her sker ikke ved, at sundhedsvæsenet bliver bedre, eller ved, at virksomheder laver løsningen. Det sker kun, hvis virksomheder og sundhedsvæsen arbejder sammen omkring løsninger. Ja. Fordi det er komplekst, og det kræver kompetencer, det kræver forståelse af de data, som Mads gerne vil have fat i. Så de skal afkodes, og så skal Mads lave den løsning, som klinikeren bagefter kan bruge. Og jeg vil sige, det her med partnerskaber omkring løsninger, det synes jeg er helt centralt, at vi får på banen. Tak. Publikum, hvis nu vi har data,
som forudsiger, at I er på vej ind i en sygdom. Seriøse? I skal ikke tænke på, hvor de kommer fra. Lad os nu konceptuelt forestille os, vi har rettidig adgang til data. Ønsker I, og I skal række hånden op lige om lidt, ønsker I at få informationen om, at I er på vej til en kol, eller I er på vej til en anden alvorlig sygdom? De, der ønsker informationen, bedes række hånden op. Okay, det var fint. Dem, der ikke ønsker informationen, rækker hånden op. Ja, jeg kan røbe, vi havde en session lidt tidligere, og der var stemningen væsentligt mere delt, men jeg er glad for, at vi har én repræsentant. Det skal blive brugt imod dig lige om lidt. Så tusind tak. Yes, så langt til introduktionen. Så tager vi hul på første spørgsmål. Er det overhovedet muligt at bruge de sundhedsdata, vi har til rådighed? Og her kan jeg lige komme med en meget beklagelig ekstra information. Der er noget, der hedder DESI-indeks, hvor Danmark faktisk har ligget på en første plads. Vi er lige, det er et europæisk indeks. Vi er lige røget 4 pladser ned. Det er rigtig skidt, men det, der er rigtig, rigtig skidt, det er årsagen til, at vi er røget ned. Det er vores manglende brug af data, især sundhedsdata, i samfundets tjeneste. Så landet Danmark i europæisk sammenhæng er rigtig, rigtig dårlige til at bruge vores data. Og dette til trods for, at vi er verdensmester i at samle data. Vi har haft personnummer i mange, mange år. Ingen har så stor en bunke guld, som vi har. Vi kan bare ikke bruge dem. Det var indledningen. Nu kommer spørgsmålet. Hvad gør vi? Er det overhovedet muligt at bruge sundhedsdata til innovation, forskning og samarbejde? Og det er et bredt spørgsmål. Alle er velkommen til at byde ind. Så starter jeg. Og I må gerne hive de der op, så I ikke skal stå og... Ja, det er helt klart muligt at bruge dataen, for det ligger der. Det ligger på server på hospitalet, og det er allerede digitaliseret. Udfordringen er, at der er for meget bureaukrati omkring, hvordan man gør det. Der er for meget, der er mange ting, man ikke ved om, hvordan processen er, især som virksomhed, hvis vi skal have adgang til data. Hvordan gør vi det? Hvem skal vi snakke med? Hvor lang tid tager det? Og hvad er forretningsmodellen omkring det? Hvordan arbejder vi sammen omkring det? Ja. Der er rigtig mange ting, som ikke er lige nu klarlagt i bund og grund i systemet. Erik, hvad siger du til den? Jamen, det er jo fuldstændig så korrekt, som det er beskrevet, men det, lad mig lige sige først, fordi i forhold til den rammesætning, du sætter, at vi har et demografisk pres, og vi er nødt til at gøre et eller andet, det er jo det samme som at sige, at vi er simpelthen nødt til at lave en fundamental digital transformation af sundhedsvæsenet, sådan at det er et digitaliseret sundhedsvæsen og ikke et traditionelt sundhedsvæsen, hvor vi blot bruger nogle digitale løsninger til at løse vores problemer i den gammeldags kontekst, når vi tager tingene ned fra hylden. Og det er, det bliver vi nødt til, det er fundamentalt, og det er fundamentalt i forhold til, hvordan læger, sygeplejersker og andre fagprofessionelle kommer til at arbejde i fremtiden, og hvordan de kommer til at arbejde i interaktion med patienterne og borgerne. I forhold til det konkrete, der er der besluttet, altså vi har jo en stor national strategi for personlig medicin, vi har nationale strategier for digitalisering af 5 års horisonter, og i lyset af det, er det besluttet, at vi skal få en mere lineær, en mere entydig tilgang til data. Regionerne og universiteterne har sammen besluttet at etablere det, man kalder regionale datastøttecentre, som har det formål at skal lave for det første en indgang til data, one-stop-shop. Vi skal udvikle det, der hedder datalandkort. Vi skal have en total beskrivelse af, hvilke data findes til rådighed i Danmark. Det har Data Redder Liv lavet fantastisk godt forbillede for. Det skal vi jo have ind i gængs drift, sådan at det er vedligeholdt og opdateret altid. Så skal vi have etableret et ordentligt støtteapparat i forhold til, at forskere, virksomheder, klinikere, patienter, borgere for den sags skyld, har adgang til de datasæt, som de har brug for til et givet formål. Og så har vi endelig en ambition om at lave det, der hedder sandboxes, altså i virkeligheden berede datasæt, som er anonymiserede eller syntetiske data, som virksomheder og andre forskere osv., har adgang til i forhold til både at lave hypotesegenererende forskning, men også at lave større forskning. Det er en allerede vedtaget, eller det er allerede besluttet, at den vej vil vi, og det er så kun et spørgsmål om hastighed, hvornår vi er i stand til at effektuere det. Så har vi selvfølgelig altid den lille krølle på halen her,
at vi har en lovregulering, som vi selvfølgelig er nødt til at respektere. GDPR har gjort os alle sammen meget mere opmærksom på, hvordan vi skal omgå data. Men vi har også stadigvæk en datalovgivning, som differentierer mellem klinik, altså behandling, kvalitetsudvikling, forskning. Og det er ofte der, forskere, udviklere løber sig staver i livet, fordi er de i gang med et kvalitetsudviklingsprojekt? Er de i gang med en behandling? Er de i gang med et eller andet forskningsprojekt? Lovgivningen er forskellig. Vejen til ansøgning er forskellig. Men vi prøver også at få synkroniseret det, og vi prøver at få synkroniseret, at der er en fuldstændig entydighed i forhold til at tolke loven, og hvordan rettighederne er. Fordi der må vi også sige, at vi har været et landskab, hvor fortolkningsretten og friheden i forhold til lovgivningen nok har haft en tilbøjelighed til at indsnævre den. Og det er også noget, det Henning og company, har demonstreret, at man har været for selvinkriminerende i forhold til, hvad man rent faktisk må i forhold til et givet formål. Så jeg mener sådan, at vi har identificeret problemerne. Vi ved også, hvad løsningerne er. Nu er det det at få dem gennemført, som er det store arbejde. Jeg kunne godt tænke mig lige at knytte en kommentar til det, og måske udfordre dig lidt, Erik, i forhold til det, fordi det er jo fantastisk, alle de initiativer, som du fortæller om, at det går i den rigtige retning. Men jeg synes, jeg hørte det samme for 2 år siden, da vi startede virksomheden, og jeg synes ikke, der er sket noget endnu. Og det begrænser udviklingen for danske virksomheder, og hvor Danmark kunne være en fantastisk platform for store væksteventyr og rigtig mange virksomheder, som kan lave de datadrevne løsninger. Så jeg synes, det er fantastisk, initiativerne er der, men hvornår sker det? Fordi lige nu så lyder det på mig lidt som... hvad kan man sige, en institution med en masse byråkratiske initiativer, og så tænker jeg, at løsningen er der om 5-10 år. Har vi tid til at vente på det, eller hvornår sker det? Vi skal lige have et indspark for Henning, undskyld. Ja, jeg er rigtig glad for, at der bliver peget på nogle af de løsninger, som vi har været med til at pege på eller udvikle i partnerskaber. Jeg vil også sige, at Danske Regioner er med i partnerskabet, så det er jo nogle af jeres egne løsninger, vi fælles er kommet frem til. Og det er vigtigt at holde fast i, at det her det er både industri og offentlig sundhedsvæsen, som peger på det her. Det, der ligger mig meget på sinde, og det svarer lidt på det, som Mads kommer ind på her, det er, at vi laver konkrete løsninger. Altså, der er masser af rapporter og intentioner på hylderne. Nu skal vi have gjort noget, som reelt set gør en forskel. Noget af det, vi skal gøre, vi kan bygge videre på vores datalandkort. Jeg synes, vi kan lave de første 4, 5, 6, 8, 10 konkrete tiltag på den platform, vi har etableret, hvor det vil være nemmere for Mads at finde frem til, hvor hans data er, hvor det vil være nemmere at ansøge de konkrete registre, hvor data findes. Og så har vi lavet en stor juridisk analyse, som peger på, hvor er der nogle ting, vi kan rette op på. Og når vi snakker juridiske barriere, som vi nogle gange kalder det, så er det vigtigt at dele det op i, at der er jo nogle ting, vi ikke vil have, der skal ske med data. Altså vi som samfund har sat nogle barriere op for, at det der vil vi ikke have sker. Og det skal vi jo blive ved med at holde fast i. Så er der nogle ting, hvor vi har sagt, det er et resultat af, at vi tænkte på en måde, dengang lovgivningen blev lavet, og nu tænker vi anderledes. Der er nogle gevinster, vi som samfund gerne vil have, og der må vi enten kigge på, om det kan lade sig gøre med den lovgivning, der er nu, eller ikke. Og der er jo der en masse ting, der godt kan lade sig gøre med den lovgivning, vi har, hvor der bare er nogle organisatoriske udfordringer. Der bliver vi simpelthen nødt til som samfund at investere i at mande op, sådan at de mennesker inde i ministerier eller styrelser, som kan give adgang til data, at der er nok hænder derinde til faktisk at give data og adgangen til virksomheder som Mads, som vil noget fornuftigt for det danske samfund. Vi har vurderet, at det der er en gevinst ved i samfundet, så skal det kunne lade sig gøre. Så på den måde er jeg helt enig med Mads. Vi skal sørge for, jeg stiller gerne op, jeg vil gerne tilmelde mig debatten næste år, om nøjagtigt det samme emne, og med det nøjagtigt det samme panel, og så skal vi stå på mål for, at vi har gjort det lettere for virksomhederne at interagere med det offentlige sundhedsvæsen på de præmisser, som vi som sundhedsvæsen gerne vil have, det skal fungere. Inden ordet kommer over til Erik, så har vi en kommentar fra publikum. Ja, jeg hedder Henrik Ullum. Jeg er formand for det, der hedder Lægevidenskabelige Selskaber, og taler der på vejen på 25.000 sundhedsforskere. Det er jo også heldig at være koordinator af et landsdækkende forsøg. Det vil sige et forsøg, hvor vi er 5 regioner, der arbejder sammen og indsamler data. Vi skal bruge data fra Sundhedsdatastyrelsen. Vi skal bruge data fra Serum Instituttet også. Så det er rigtig mange myndigheder, vi skal have til at arbejde sammen.
Og det kan jeg bare sådan helt konkret sige, hvad GDPR har gjort for sådan et samarbejde. Og det er rigtig, rigtig godt. GDPR har sagt, at vi skal have rigtig meget fokus på datasikkerhed. Og det betyder, at forskellige dataejere alle sammen skal lave aftaler med hinanden, når data skal udveksles. Og det har alle de her juridiske institutioner, så hver eneste region, Serum Institut og så videre, har lavet, ansat deres jurister. Problemet er bare, at alle de jurister sidder og har forskellige fortolkninger. Og det gør, at de her papirer cirkulerer frem og tilbage, og en jurist i en region synes en ting, og en jurist i en anden region synes noget andet. Jeg har to medarbejdere, der ikke laver andet, end at sidde og udfylde de her juridiske papirer. Så hvis I kommer med et løfte, Erik og Henning, så er det, at vi får det der lidt simplificeret næste år. Så vil jeg stå her og klappe og sige, at det har I gjort godt. Jeg har hørt, at årsagen til, at det tager mindst 5 år, før man begynder på sin Ph.D. og kan blive forsker, det er, at man skal være dygtig nok til at gennemskue barriererne for at komme ind og få fat i data. Det er langt sværere end at gennemføre et forskningsprojekt. Nu har vi sagt en hel masse. Jeg synes, at jeg ikke skal have lov at... Ja, første spørgsmål om, hvad vi snakkede om for 2 år siden. Der snakkede vi om en vision. Den er i mellemtiden blevet konkretiseret. Den er faktisk i gang med at blive udmøntet nu. Der er et helt konkret projekt i gang med at udvikle datalandkortet i et samarbejde mellem Sundhedsdatastyrelsen og Danske Regioner og med Datareder Liv ombord også. Så der sker faktisk noget. Så kan man selvfølgelig have en vis utålmodighed. I forhold til det problem, du påpeger der, Henrik, og som er også det, jeg siger med, at der er jo en eller anden form for selvinkriminering, fordi der er tilbøjelighed til, at den ene jurist eller den anden jurist tolker loven snævere, end man måske har tilbøjelighed til. Der har vi faktisk haft et arbejde i gang mellem universiteterne og regionerne om at synkronisere fortolkningen. Og det vil sige, at for data, som er rent forskningsdata, ikke personhenførbare EPJ-data, der er der sådan set lavet en fælles fortolkning nu, af præcis, hvordan loven skal fortolkes, og hvordan også at få lavet en entydig formular omkring det. Der er bare en lille hage ved det, og det er, at den enighed, der er i forhold til fortolkningen mellem universiteter og regioner, den er Sundhedsdatastyrelsen og Datatilsynet ikke enige i. Men vores arbejde startede med, at vi spurgte dem, hvordan skulle den her lov fortolkes, og det kunne vi ikke få noget fortolkningsbidrag til. Og det er sådan en del af det kispus, der foregår i øjeblikket, og som vi så prøver at masse videre med i forhold til at blive mere klar og mere entydig på, hvordan man rent faktisk kan fortolke mulighederne. Godt. Jeg hører en meget bred enighed om den spærring, der ligger i løse fortolkninger. Og hvis vi ikke skal vente på de digitale advokater, der samler benene og har en opskrift, så bliver vi nødt til at gå den vej med at få alle de forskellige parter til at byde ind. Vi streamer det her, vi tager det på film, vi tager referat, vi mødes om et år. Her er i hvert fald problemstilling nummer 1. Jeg hører masser af vilje fra alle parterne. Vi prøver i forlængelse heraf at få nogle konkrete milestones, vi følger op på. Yes, tusind tak. Nu skal vi passe på, hvad vi siger. Hvad siger du? Så nu skal vi passe på, hvad vi siger. Nu skal I passe på, jeg lover, I bliver holdt op på det. Og jeg har faktisk her, at det rigtige at jure er en af de største hindringer. Det vil jeg lade være at spørge om, for det vil jeg sige, det har vi faktisk hakket af til et ja. Det er et af de steder, hvor vi virkelig, virkelig skal sætte ind. Henning? Jeg kan ikke lige få lov til at sige en lille smule omkring det her med jure, og hvorvidt jure er den største barriere. Vi har lige lavet en stor analyse sammen med Datareder Liv Partnerskabet, hvor Danske Regioner også er med, og hvor vi jo har indhentet konkrete cases, og jeg synes, en meget ny og visionær måde at fremstille de udfordringer, der er, for at høste de gevinster, som vi som samfund gerne vil. Og der har vi delt det op i, hvad der kan lade sig gøre inden for lovens rammer, altså hvad der er lovligt og hvad der ikke er lovligt. Og det, der er lovligt, der er rigtig mange ting, som hænger på fortolkning, som det også Henrik illustrerer og understreger, hvor vi jo skal have uddannet vores jurister den samme dag, det samme sted, og de skal have hørt det samme, og gå tilbage og udøve den samme måde at fortolke tingene på. Det er den ene ting. Det er jo ikke noget, der er ulovligt, men det er noget, som er fortolkning af lovgivningen. Og så er der det her med det organisatoriske. Der er også en lang række ting, der godt kan lade sig gøre, men går så langsomt, som Mads dør druknedøden, eller pengenødsdøden i mellemtiden. Og jeg synes, det er vigtigt at illustrere, at der er faktisk rigtig mange ting, vi kan i Danmark. Når vi snakker forskning, så må vi næsten alt i Danmark, men det kan tage så lang tid med byråkratiet, at vi drukner eller dør undervejs, og det er det, vi skal have lavet om på. Altså en lille analogi. Altså glas er flydende. Bare man har tid nok, så flyder det ned.
Det var bare lige... Ja, Erik, du havde en kort. Ja, altså nu er Sundhedsministeriet ikke til stede her. Jeg synes egentlig, vi skylder dem den credit her også, at de har jo også responderet på den problemstilling, at man nogle gange løber afsted med noget, man tror er at meget isoleret forskningsprojekt, og så skal man have tilladelsen i Sundhedsdatastyrelsen, i Forskerservice, så finder man ud af, at det implicerer faktisk EPJ-data, så bliver man henvist til at skal have tilladelse i Sundhedsdatastyrelsen, eller hvad hedder det, i Styrelsen for Patientsikkerhed, ja. Og så starter der en ny rulle på 40 uger, ikke? Og de er jo faktisk ved at samle den her myndighedsbehandling i én enhed. Og det, der er vores opgave så i det regionale datastøttecenter, det er i virkeligheden at give den, der søger om data, den datasupport, at man kan være med til at sagsforberede myndighedsbehandlingen. Og det er også noget, vi har taget til os, at det er stærkt efterspurgt, altså ja. En eller anden CAO-rolle. Super, super. Næste spørgsmål skulle gerne komme fra publikum. Alt klart. Ellers får I bare min kedelige, ja. Undskyld, jeg pegede på to, der sad. Du får mikrofon bagefter. Vi tager lige den her. Og mit spørgsmål, ja. Det var, at en af tingene, vi hører, er det store problem, det er jo, at data ligger i en masse små siloer rundt omkring. Og hver gang, hver silo er bevogtet af en jurist, der har sin egen fortolkning. Og der er det jo så, vi støder ind i de der lange sagsbehandlingstider, fordi man ikke på forhånd kan overskue, at... hvad det egentlig er, man skal have fat i, når man går i gang med sit forskningsprojekt. Så er der en mulighed for, at man kunne lave... Er det det, du siger, det der med, at man kan lave ligesom en indgang til alle data? Og dit navn var? Jeg hedder Peter. Peter. Og så har jeg lige et andet spørgsmål. Det er jo, at vi har en hel masse data, som slet ikke er tilgængelige. Vi har hele praksissektoren, som jo i virkeligheden er et kæmpe område. De data, de ligger i en lille silo ude hos hver enkelt praktiserende læge, som faktisk hæver sit honorar uden at være forpligtet til at aflevere noget som helst data på, hvad han har gjort ved sine patienter. Tak. Yes. Er der en kommentar fra panelet? Der var to spørgsmål, men det første var nok mere retorisk efter hele vores dialog. Men nummer to, Erik. Ja, altså første spørgsmål om siloerne. Altså siloerne er ikke så slemme, som de var engang. Det er det ikke mere. Det er mere bevidstheden om, hvor de der data er. Fordi så er der sådan set adgang til dem, hvis det er jo tilladelserne i orden. Så det er mere det der, når vi snakker datalandkort. Hvad har vi egentlig af data, ud over de meget store registre, som vi er meget bekendte med? Det andet spørgsmål. Praktiserende er jo rent faktisk forpligtet til at aflevere en hel del data. De er i gang nu med at genoprette. Vi havde jo den her kedelige dampsag, som handlede om, at man havde fortolkningen af tilladelse, var i virkeligheden blevet for bred. Man må kun opsamle data med et formålsbestemt sygdomskategoriseret, og her var det blevet sådan en alle patienter ind i en database. Og der må man sige, at fortolkningen var blandt andet på grund af de internationale begivenheder, vi havde med NSA og så videre, så blev fortolkningen i Danmark snævere. Og derfor viste det sig, at det her, det kunne sådan set ikke lade sig gøre. Og da man ikke kan få tilladelse med bagudvirkende kraft, så var man nødt til at slette det der. Og nu er man lige så stille ved at starte forfra, men inden for GDPR-reglerne. Ikke? Og det er jo ministeriet, der med bekendtgørelse bestemmer, hvilke data de skal aflevere. Og det er, at de er ved at genopbygge. Det kommer ind, de data. Vi har selvfølgelig hele tiden produktionsdata. Vi kan jo følge, hvad de udskriver recept og afregningsdata osv. Men det, vi mangler, kan man sige, det er jo at få journaldata fra praksis tilbage i det, der hedder e-journalen under sundhed.dk, hvor alle praksisdata i øvrigt ligger også fra hospitalerne. Og det kommer også på et tidspunkt, når man får de rette instrumenter til at gøre det. Så arbejdes på det. Tusind tak, Erik. Så er det Henning, og jeg kan se masser også en kommentar til. Jeg skal nok komme tilbage. Yes. Man kan sige, at det her med datasiloer, som du adresserer, det er jo fuldstændig rigtigt, at data, nu vi har begyndt at få et overblik, sådan man kan se, hvor data er henne, hvad er det for en datakvalitet, der er på dem, der ligger forskellige steder osv., og det er det, vi skal udbygge med det her datalandkort. Det, der er i gamle dage talt man meget for en stor datasø, hvor alle data kunne være, og det vil give nogle muligheder.
Jeg tror, hvis vi skal have nogle resultater med næste år, så er den vision ikke den vej, vi skal gå. Men man kan med nye teknologier faktisk sørge for at koble data, sådan at man kan gå efter at få det, der hedder dataindsigter. Jeg kan spørge, om jeg kan få noget dataindsigt over i Eriks register og i Masses register, og så kan det være den der konklusion, jeg trækker ud, det er det, jeg kan bruge til noget. Og det kan man med de nye teknologier, så det er muligt. Så adresserer du det her med, at der er nogle data i dag, der ikke er tilgængelige. Og en ting er nogle data, der kommer fra praktiserende læger, men der er også rigtig mange data, som patienter selv samler op. Og hvordan får man de data til at være til stede i det, vi kunne kalde beslutningsrummet, altså der, hvor den sundhedsprofessionelle og patienten skal træffe en beslutning om, hvad skal der ske. At hele det område er også noget af det, vi skal se på i fremtiden. Og der er der bare én ting, der er meget vigtigt, eller to ting, der er vigtige. Det ene er, at vi ikke drukner i data, altså, og i data af dårlig kvalitet. Det skal vi have håndteret. Og den anden er, at flere data gør nogle gange patienterne bekymrede, og så ender vi i det, der hedder overdiagnostisering, at vi alle sammen løber til læge, fordi vi føler, at vi har et eller andet, som banker i hjertet, eller på anden måde gør os urolige. Og det er nogle helt centrale ting, som kommer med bedre brug af data, at vi også får håndteret det. Yes. Ja. Mads, og så har vi kommentar. Er det til samme spørgsmål? Yes. Så jeg kunne godt tænke mig, at jeg kommer der i forkøbet, Birgitte, men spurgte debatten lidt mere ind på emnet, fordi ellers så tror jeg, at vi kommer til at kede os lidt i at snakke om konkrete databyrokratiske løsninger i forhold til det, men i faktisk i forhold til, hvordan vi skaber innovationen i sundhedsvæsenet, hvis vi antager, at dataproblemet er løst om et år. Hvordan får vi så løst det? Og jeg har et konkret løsningsforslag, som jeg godt kunne tænke mig at høre panelets holdning til og publikums holdning til på et senere tidspunkt, men det kan i hvert fald lige være en teaser til det. Tusind tak. Vi har lige en kommentar til spørgsmålet hernede. Yes. Jamen, jeg synes, Peters billede er nogle datasiloer, og hver især bevogter deres jurist var et meget godt billede. Og så har vi hørt, at en løsning er at få lavet landkort. Det er fint. En anden løsning er at få de der jurister til at se nogenlunde ens på tingene. Men en endnu simplere løsning er at gøre det på samme måde, som vi gør med etisk komité, at en komité fra en region kan behandle for hele landet. Jeg vil gerne udfordre regionerne, sige, kunne I ikke lave en fælles databehandling, sådan så en jurist kan tage stilling på de her tværgående løsninger. Det vil altså være en løsning, der for alvor flytter noget, hvis vi skal stå her om et år og sige, nu er det blevet bedre. Og så er jeg enig, vi måske skal gå videre til at snakke innovation. Ja. Vi skal videre til innovation, men jeg har to markeringer. Vil du ind her, mens vi taler data? Det vil du meget gerne, og jeg har også... Men du er så den sidste taler på det emne her efter bedste evne. Ja. Yes. Navn Poul. Jeg er helt enig med dig, at det kan ikke hjælpe, at man bliver ved med at se på de der ophobninger af data. I virkeligheden begyndte det jo for mange år siden i sundhedsvæsenet, da man fik hulkort. Og hvad brugte man til? Intet. Fordi man skal have en plan med sine data. Det skal omsættes til information, så det bliver til en slags værktøj. Værktøjet er ikke fuldendt selvfølgelig. Men vi er nødt til at få den side med for alvor. Hvad er det, vi vil bruge dem til? Der er rigeligt med data, men der er meget få idéer, der konkret kan gå ind og anvende det. Og nu grunden til, at jeg ikke vil have at vide, at jeg er dødssyg, og det er jeg øvrigt ikke, det er selvfølgelig, at det er et værktøj for læge, anden sundhedspersonale, og det skal altid anvendes i en kontekst, og den skal være fornuftig. Og det er ikke altid, man selv kan se det. I det øjeblik, man får de her data transformeret til information, så vil vi begynde at operere med sandsynlighed. Sandsynligheden for, at jeg er dødssyg, den er 80%. Jeg regner med, at jeg hører til de sidste 20 og så videre. Men man kan ikke forholde sig til det. Det er værktøj, vi er ved at udvikle. Ja. Og det kræver, at alle aspekter er med fra start af. Ikke kommer efterfølgende. Det var alt. Yes. Så ved jeg ikke, om vi når et mytteri. Ja, det er i orden. Vi får en lille kommentar nede hos damen på bagerste række. Det var bare et hurtigt spørgsmål. Hej, jeg hedder Annemette Storgård, og jeg er tandlæge. Jeg vil bare gerne høre, om der var en perspektiv i at indfatte andre faggrupper end almindelig praktiserende læger også i e-journalen. Fordi lige nu der ligger data også ude meget, meget separat i meget små siloer på hver eneste tandklinik. Det betyder, at patienten skal starte forfra hver gang, og der er rigtig mange patienter, der shopper rundt imellem tandklinikker, og det giver meget stor patient usikkerhed, fordi der hele tiden startes et nyt forløb. Ja. Jeg ved ikke, Henning, om du har et ganske kort... Det bliver bare et ja.
Ja, det tænker jeg. Og jeg går ud fra, Erik, at du nikker og samtykker. Ja, jeg kan sige, at man sidder og arbejder lige nu på det, der hedder e-journal version 3.0, ja. Som også gerne skulle samle data ind fra kommunerne og fra hele praksisområdet i øvrigt. Så det er også et ja. Det hele starter med data. Data er platform, men vi skal videre. Mads, vil du prøve at kaste os lidt videre ud på innovationsagendaen? Hvordan får vi innoveret teknisk sundhedsplatformen? Jeg skal prøve. Altså, at skabe sundhedsinnovation er jo ekstremt svært og ekstremt tungt, fordi at du skal forstå rigtig mange ting omkring patienter og lægevidenskab. Jeg er selv ingeniør, og de fleste virksomheder, som kommer og gerne vil lave løsninger, er jo teknisk funderet, og fordi læger arbejder på hospitaler, og vi arbejder i virksomheder. Så for os er det jo en stor udfordring at rent faktisk at åbne døre, komme ind på hospitalerne, og vi skal invitere os selv ind for at gøre det. Vi kunne godt tænke os at blive inviteret ind den anden vej. Så et konkret eksempel, vi har set fra NHS i England, er for eksempel, at de laver konkurrencer, som er forankret i sundhedsvæsenet, hvor de siger, vi har det her data til rådighed, vi giver en pulje penge til at lade virksomheder udvikle den der løsning, fordi vi har et problem, som vi gerne vil have løst, og så inviterer de virksomheden ind til at gøre det. Jeg synes, det kunne være ekstremt spændende, hvis regionerne og lægerne rent faktisk selv formulerer deres problemer, og så inviterer virksomheden ind til at løse det. Og så laver vi kigger på nogle forretningsmodeller omkring, at virksomheder kun kan få profit, når de ligesom har bevist værdien og besparing for samfundet. Er der nogle kommentarer til det? Jeg håber, jeg ikke har en kommentar. Ja, det må jeg jo så have. Jeg har Henning også. Vi lavede Danske Regioner sammen med Dansk Industri. I onsdags kom vi med et udspil for, hvordan vi skal udvikle high-tech og med-tech-området i Danmark fremadrettet. Som en invitation bredt ud til, hvordan vi skal blive bedre til det. Det hænger selvfølgelig lidt sammen med, at vi har fået en ny rolle inden for erhvervsfremme, nemlig mere fokuseret omkring sundhedsinnovation. Blandt de mange idéer, der lægges ud, er præcis at lave sådan nogle hackathons, hvor man definerer nogle problemer og inviterer studerende. Blandt andet har vi jo det store HealthTech-fakultet på DTU med 300 studerende, som er parat til at kaste sig over idéerne og udfordringerne som et eksempel. Så det er noget, vi kommer til at lave og arbejde med i fremtiden. Nej, det er Henning, der har markeret først. Nu må vi lige... Jeg kunne godt tænke mig som supplement til det, som Mads spurgte til, at smide en lille smule ekstra ind i den her ligning. Fordi jeg tror, det er vigtigt, at det er klinikerne, der definerer, hvad er det, de skal have hjælp til. Frem for det er en virksomhed, der kommer med en løsning, de prøver at finde en plads til inde i sundhedsvæsenet. Og det er egentlig også det, du lægger op til. Så få klinikerne med helt derude og være med til at definere udfordringerne. Og det næste, jeg rigtig godt kunne tænke mig, det var et sundhedsvæsen, som så bag efterfølgende tog den der opgave på sig at få det implementeret i klinikken eller i driften. For vi ser i Danmark alt for mange penge brugt på pilotprojekter og gode idéer, som lige så snart de så skal bo i sundhedsvæsenet, så bliver udfordret af, at det enten ikke er indtænkt på den rigtige måde, eller også, at der ikke er ressourcer til at gøre det. Og det tror jeg er måske noget af det, som rigtig mange virksomheder kommer i klemme i. Så det, at klinikerne definerer, hvad er det, jeg har behov for, udvikler løsningen sammen med virksomheder, og så sikrer, at som en del af løsningen, der er også indtænkt implementering. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Yes. Vi har lige en fra, salen, men jeg mente båden. Jeg har et andet godt forslag. Jeg tror i virkeligheden, at den måde, folk der laver innovation, og den måde, vi forskere tænker på, jeg tror, det minder rigtig, rigtig meget om en anden. Det er bare lidt, om det er private penge, eller det er offentlige penge, det gør os for. Jeg tror, det ville være fint, hvis vi kunne have, nu er vi på folkemøde her, vi diskuterer, vi møder hinanden, og jeg tror, man skulle have mange flere strukturerede møder, hvor forskere og innovationsfolk mødes og kan udveksle idéer og være med til at udvikle dem sammen og sige, det der, det er så god en idé, det går vi videre med sammen. Så, yes. Men vi har brug for hjælp til at få det faciliteret. Ja, hvis du lige giver mikrofonen ned bagved, så skal der nok komme et svar heroppe fra lige om et øjeblik. Lige supplerer det. Henning er sprukket ind. Det er i orden. Sige, det er jo lige nøjagtigt den der type partnerskab, som Datareder lige er et eksempel på. Præcis. Og jeg tænker, kunne vi gøre det på andre områder, så vi lavede partnerskaber på sundhedsinnovation? Det er jo lidt det, du lægger op til. Og det synes jeg faktisk. Fordi så viser det sig, at det, som virksomheden gerne vil, og det, som klinikeren har behov for, ofte, der er i hvert fald en kæmpe stor fællesnævner i det. Tusind tak. Og Erik, skal du have en meget kort? Jamen, det var også i forlængelse af det her med, at netop den måde, sundhedsinnovation vil blive grebet an i fremtiden, er i forhold til det her med, om det bare handler om at sælge produkter,
det er nemlig at få, hvad skal vi sige, klinikeren, forskeren, innovatøren til at mødes, altså ingeniøren ud på afdelingen, om man så må sige, fordi der, det er det konkrete problem, der skal løses, der er driveren af det her. Altså vi er jo overrendt af firmaer, der gerne vil sælge produkter. Ja, ja. Men jævnfør den kontekst, vi startede det her med, det demografiske pres, behovet for digital transformation, vi har brug for løsninger. Løsninger, der gør sundhedsvæsenet bedre og billigere. Ja. Yes. Jeg er en herre, der har en mikrofon. Tak. Jeg hedder Martin Vesterby. Jeg kommer fra NOX på Aarhus Universitet, hvor vi arbejder med at uddanne blandt andet forskere i at være entreprenør og blive bedre til det. Og nej, jeg vil gerne lidt firkantet sige, det er forskere ikke specielt gode til. Forskere har et mindset med henblik på værdiskabelse i relation til deres forsknings- og meritgenerering, hvilket ofte giver en problemstilling i det, man kalder et socialt dilemma mellem, at det er rationelt for mig, men det kan godt være irrationelt for det store billede, blandt andet at udnytte data. Så vi kan faktisk se, at når vi uddanner forskere til at give dem entreprenørielle kompetencer, så kan de finde ud af at arbejde sammen med virksomheder meget bedre, end de kunne før, og de har en større ydmyghed omkring, hvad det er for en rolle, de bringer med til bords, hvor man nogle gange ser, at en tendens til det, man kalder overconfidence blandt forskere, med at sige, det er det her, I har brug for, og det er os, der skal hjælpe med at levere det, hæmmer innovationshøjden på det, man arbejder med. Og det er der ret store datamængder, der viser, at det er en udfordring, når man sætter innovationsfolk, virksomheder og forskere sammen. Så det kræver noget, og det kræver tid og ressourcer, også fra jeres side, med henblik på at rykke på den her agenda. Ja. Og så den sidste ting, det er, vi har talt rigtig lang tid om i Danmark omkring det her not invented here. Vi laver noget i Randers, og så skal vi flytte det til Aarhus, og det dur ikke, fordi de er jo helt ikke i Aarhus. De kan. Lige nu, der er vi ved at lave en not invented here, der bare går ved det hegn, vi har ned mod Tyskland, eller over mod Sverige, ved den måde, man strukturerer det på i Danmark. Vi er nødt til, tænker jeg, at være så store i de projekter, vi sætter op, at vi tænker, vi laver det ikke kun for Danmark. Fordi de virksomheder, der skal have en forretningsmodel, der er sustainable på det her, de har et marked, der er større end Danmark. Og de gider ikke at lave kun et produkt, der sælges til en region, og jeg lige vil sige til et land. Jeg har også med til at lave en virksomhed, der hedder Visikon. Vi laver IT-kommunikation i sundhedssektoren. Vi laver lige nu til Myanmar. Vi rykker 10 gange hurtigere i processen i Myanmar og viser, at vi kan noget. Det smider vi så tilbage til Danmark, og det fungerer fint begge steder. Men vi er simpelthen nødt til at tænke større end Danmark i det her. Okay. Der var i virkeligheden to emner. Jeg ved ikke, om vores herre dernede skal have lov at svare på det første emne. En kort kommentar. Var det bare en thumbs up? Nej. Det var fint. Så har vi jeg vil sige, jeg er fuldstændig enig i, som virksomhed, så er Danmark ikke, vil vi sige, slutmålet og ambitionen, men det er et perfekt sted at udvikle, fordi vi har altså ekstremt dygtige læger og ingeniører og rigtig god platform for at skabe virksomhederne. Men den kunne godt være endnu bedre for rent faktisk at gøre os til globale succeser, så vi ikke taber i forhold til andre lande inden for det her. Og derfor kunne jeg godt, vil vi sige, tænk bare at udfordre risikovilligheden, både for regionerne, men også måske for patienterne, hvis vi antager nu, at alle i her blandt publikum er patienter. Vil det være okay for jer at sige, at vi er mere risikovillige i forhold til samarbejde med virksomheder, give virksomheder adgang til data, som er anonymiseret, men for at skabe innovationsløsninger, som gør, at vi får hjulpet hospitalerne, og at vi også får skabt vækst og arbejdspladser i Danmark. Er man åben for at gøre det? Det var et spørgsmål til publikum, men jeg kan se, at Henning står og brænder for at sige et svar. Jamen, jeg vil sige, at vi har jo drevet datadrevet liv i et par år nu, og første gang havde vi meget fokus på samarbejde mellem virksomheder og sundhedsvæsen. Det har vi sådan set også i andet rulle her, men der har vi inviteret alle patientforeningerne ind. Fordi jeg tror, det er kernen til at forstå, hvad er det, folk er bange for, altså det hele frygtscenariet, og hvad er man villig til at deltage i. Og når vi spørger patienterne om de, og vi har bedt patientforeninger at spørge patienterne eller deres medlemmer om, hvad er de villige til at dele data i, så er de jo rigtig langt hen ad vejen villige til at dele både med sundhedsvæsenet på tværs, og også med de virksomheder, som udvikler løsninger. Og det, så jeg tror faktisk ikke barrieren ligger der. Jeg tror barrieren ligger i at få koblet de rigtige klinikere og de rigtige teknologer sammen. Og så sætte sig ned om det bord. Og så, jeg er sådan set enig med Martin. Der er nogle ting, men det kan godt være, at vi skal lave et tæt samarbejde med Myanmar, så laver vi noget derude, som vi flytter hjem. Whatever. Men vi har bare noget i Danmark, vi har behov for at fikse også, før vi kan nå dertil. Og det ligger jo i vores egen struktur, det ligger inden for de muligheder, vi har. Og det burde vi kunne gøre bedre næste år. Yes, den er noteret. Er der kommentarer? Heller et spørgsmål fra publikum. Næste emne.
så vil jeg gerne... Var der en? Undskyld. Nej, så vil jeg altså gerne løfte den der lidt med alle de rigtig, rigtig mange penge, vi bruger på pilotprojekter, på eksperimenter, hvor både samfund og leverandører i virkeligheden investerer ret stort, og hvor det meget ofte kommer ud med et temmelig vellykket resultat. Men statistikken, evidensen viser altså desværre, at vi kommer ikke skridtet videre. Er der nogen bud herfra, inden vi finder løsningen på, hvorfor stopper det egentlig her? Hvad er det, der gør, at alle disse fantastisk mange gode pilotprojekter ikke bliver til noget, der redder liv i den sidste ende? Er der nogen, der tør give? Ja, Erik tør. Jamen, et forsøg på et bud er i hvert fald, at der er rigtig, rigtig mange af de projekter, der er drevet frem af ildsjæle, ja, og virkelig brænder for det. Men man lykkes ikke i løbet af det projekt at få plantet det ned i en organisatorisk forandring, som er forudsætning for at profitere af det der, af den løsning, ja, bagefter. Og de organisatoriske forandringer er ofte dybere og længere og dyrere, inden man ligesom kan høste på den anden side. Ja. Og det er der, hvor man kan sige, at risikovilligheden har ikke været stor nok. Og det er en risikovillighed, der både måske handler om driftsherren, men det er jo i høj grad også en risikovillighed i forhold til de fagprofessionelle, som måske pludselig skal arbejde på en anden måde, end de har været vant til at arbejde, for at få den fulde effekt af løsningen. Ja. Tusind tak, Erik. Nu fik du startet lidt brand her. Jeg tror, vi skal være høflige og lige lade publikum få en mikrofon. Jamen, jeg har et andet bud, og det er, når man er ude i en konkret region, og så indimellem hører, at der foregår noget super smart i en anden region, og så snakker man med nogle af sine ledere om, at det skal vi ikke prøve at gøre det her også hos os. Så møder man sådan et par korslagte arme. Ja, men sådan noget er vi også på vej med. Jeg tror sådan lidt intern konkurrence. Og vi siger, at det er rigtigt, at vi skal vende os ud mod Danmark, men første erkendelse, det er altså, at Danmark er rigtig, rigtig lille, så hvis der er et område, der har lavet en god idé, så skal vi altså skynde os at lave en copy-paste, i stedet for at sige, at sådan en vil vi også selv lave, bare i vores egen udgave. Vi er simpelthen for dårlige til at anerkende, hvis et område i Danmark har lavet en smart løsning, så jeg bare sige, skynd os, det gør vi også. Ja. Så der er noget kulturelt der. Det er omkring regioner. I kender I den med den kinesiske delegation, der lander i Kastrup? 5,5 millioner mennesker, de starter med at spørge, hvor ligger jeres sygehus? Altså, der har vi en lidt anderledes verdensopfattelse. Men der var en mikrofon mere. Ja, jeg har været med til at gennemføre nogle interviews med hospitalsledelser rundt om i Danmark. Og når vi taler om, hvad innovation er, så kan de ikke beskrive det sammenhængende og på samme måde. Og når de så siger, hvad de gør, så peger de på forbedringsdagsordenen. Jeg tænker, at vi politisk i Danmark har givet en mulighed for en sovepude, et forsvar mod innovation, og dermed også mod den her risikovillighed ved at sige, jamen vi har jo vores forbedringsdagsorden, det er den, vi rykker på. Og forbedringsdagsordenen kan på ingen måde give de store skridt, vi skal tage for at få data i spil. Så vi har faktisk selv lavet en incitamentstruktur fra danske regioner og fra regionernes side med at fokusere på forbedringsdagsordenen, der gør, at det hæmmer risikovilligheden for innovation. Ej, det er også direkte til jer, ikke? Så selvom det ikke var rigtigt. Den præmis køber jeg simpelthen ikke. Nå. Ja, det gør, jeg kører ikke den præmis. Det gør jeg ikke. For mig at se, er data forudsætning for forbedring. Og ikke omvendt. Jamen, det tror jeg heller ikke, det er det, jeg siger. Jeg siger, at hvis det er sådan, at vi tager et projekt og sætter det i gang, så bruger man ofte de metodikker, der ligger under forbedringsdagsordenen, og de er ikke stærke nok. Og til at implementere. Både til at implementere og til at udvikle. Det betyder, at man tager baby steps på noget, der kræver, at man tager store steps, og man tænker ikke 1-1, men man er nødt til at tænke 3-0 og hoppe noget over for at få det her i spil. Den køber jeg. Okay. Og hvis jeg lige må tilføje, fordi det lyder også som om, at der er intet, der kan lade sig gøre, fordi alt ender på en afbrændt mark. Ikke? 1000 blomster, der blomster, vi glemmer at plukke buketten, og så ender det med en afbrændt mark. Altså, vi har jo gode eksempler, fordi når noget er virkelig noget, der rykker, så bliver det også udbredt. Vi har et projekt startet i Region Syd omkring telepsykiatri. Det er bredt ud i hele landet. Vi har det nye omkring robotten, der overvåger akutsamtaler på 1813. Og er bedre til at finde truende hjertestop, end den professionelle i telefonen er. Det er på vej til at blive udbredt over hele landet. Vi har biomarkører i ambulancerne i forhold til hjerteintervention. Det er ved at blive udbredt over hele landet. Så de findes jo de gode eksempler. Helt enig, og jeg har selv været med til at lave noget, der både har fået en Danish Design Award og German Design Award. Vi kan noget i Danmark, og vi skal være mega stolte af det, vi kan, og vi skal sørge for at booste de historier, der er omkring det her, og ikke kun tale negativt. Og det var heller ikke det, jeg forsøger at gøre. Jeg tror retfærdigvis, nu er det Henning, der skal have en chance. Ja, for jeg kunne godt tænke mig at bringe Masses produkt eller område ind. Altså, vi har i øjeblikket, vi har siden årtusindskiftet, digitaliseret alt, hvad der hedder billeder i Danmark. Vi har alle røntgenbilleder, vi har alle CT-scanninger, alt ligger klar.
Og vi har en virksomhed her, som har lavet en løsning, der gør, at vi kan afhjælpe det behov for uddannelse af nye radiologer og radiografer, måske, jeg ved det ikke. Men altså hele det her pres på ekspertlaget, som vi har i Danmark. Og så er der to måder at løse det på. Enten starter vi nogle nye på lægeskolen i 1. september her, så tager det 7 år, inden de er færdige på lægeskolen, og så går de ud, og så er de om 4 år er de så eksperter. Det vil sige, om 11 år har vi nogen, der kan overtage løsningen. Vi kunne også gøre noget andet. Vi kunne sige, skulle vi ikke sørge for, at masses teknologi kunne hjælpe os med at løse det her? Det vil sige, sætte dem med ind, støtte den nye læge eller den uerfarne læge, sådan at vi bruger de kompetencer, der har lavet nogle teknologier, der støtter lægen til faktisk at få et højt kompetenceniveau på hurtigt på kort tid. Og så ved vi, så er der også nogle ting, der kan automatiseres, hvor vi bruger ret dygtige læger i øjeblikket på noget, som måske kunne håndteres af en datamaskine. Eller EDB-maskine, eller IT, hvor jeg ved ikke, hvad tidsalder vi snakker om det her, for det har kunnet lade sig gøre lang tid. Men der er nogle ting, som er udfordringer. Det er det her med, at det er personhenførbart at kunne kigge på nogle billeder, og kompromittere det mig som patient, at der er nogen, der kigger på de billeder, jeg fik taget for nogle år siden. Og der bliver vi nødt til at have en dialog om data, for vi snakker om data som noget, der er farligt, lige meget om, hvad det er for en type data. Noget af det, jeg godt kunne tænke mig, at vi tog en dialog om, det var at dele data ind i forskellige kategorier. Noget, som var data med lav risiko, data med høj risiko, og data, som virksomheden aldrig får lov at se. Og så kunne det jo godt være, at nogle af de der røntgenbilleder faktisk godt kunne være nogen, du kunne arbejde med, lave en løsning, som de aldrig kunne implementeres i sundhedsvæsenet. Så vi kan godt snakke om det på et metaniveau, vi kan også snakke om det på et meget håndfast her og nu-niveau. Og der er altså bare nogle løsninger, der ligger lige for, hvis vi kunne lave nogle små justeringer på sådan nogle ting. Jeg ved ikke, om det er Mads eller Erik, der skal have ordet. Wow. Det blev Mads, han var hurtigt. Jeg tager den. Jamen, jeg er rørende enig med Henning. Vi er i gang med at udvikle nogle løsninger, som rent faktisk kan gøre en forskel for de radiologiske afdelinger, for det er et kæmpe problem med lægemangel, og den tid, der bliver brugt, og den tid, det tager for patienter at få svar på deres radiologiske undersøgelser. Og det er et globalt problem. Det tror jeg, som vi godt konkret kunne tænke os, som kunne være en løsning, det er, hvis regionerne eller hospitalerne går ind og medudvikler og tager noget delt risiko i forhold til at gøre det. Og det betyder også, at I på patienternes vegne går ind og tager stilling til, hvad for noget data I gerne vil dele med os, og hvordan I så vil have værdien ud af de løsninger, der er, og hvordan vi så finder ud af, at vi gør det i fællesskab. For så tror jeg, at innovationen bliver forankret i Danmark, i sundhedsvæsenet, og jeg tror, hvis man laver løsninger som det, som projekter for andre virksomheder, så tror jeg faktisk, at du får virksomheder fra hele verden hertil, som rigtig gerne vil arbejde med det danske data. Så får vi for alvor sat løsninger på verdenskortet, forankret i Danmark og skabt i bund og grund værdi for patienterne. Så skal jeg. Jamen, det lyder forjættende. Og jeg vil bare sige, at der går 13 på dusinet af firmaer, som mener, at de kan løse alle vores billeddiagnostiske problemer. Problemet er, at der er ikke rigtig mange, der har vist noget outcome endnu. Det er tænkning. Løsningen kommer lige rundt om hjørnet. Det klassiske eksempel er IBM Watson, som ikke har været i stand til at vise noget outcome data på det her område, men gerne vil sælge hele pakken fra starten. Det vælter ind med udenlandske firmaer, som gerne vil samarbejde konkret med de billeddiagnostiske afdelinger rundt omkring i landet, for netop at udvikle de her løsninger. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, vi ser der meget hellere løsningen inde på danske hænder, og vi kan bringe et dansk firma ud i verden, end at bringe et amerikansk firma ind og hugge vores data ud af bagdøren. Det skal da ikke være nogen hemmelighed. Men der er bare nogle kvalitetskrav, der er nogle dokumentationskrav, der er noget outcome, der er noget CE-mærkning. Der er nogle forskellige øvelser, man altså er nødt til at gøre, uanset hvor entusiastisk og ambitiøs man er. Det var en provokatus. Mads ville svare, men Henning får lige ordet. Ja, jeg synes sådan, det vil jeg bakke Erik lidt op, fordi nu Erik og mig bliver hurtigt spændt for alt muligt, vi skal love til næste år. Så kunne vi ikke på samme måde spænde Mads lidt for en vogn, og så sige, at vi bliver altså nødt til at se dig kunne levere noget konkret værdi på baggrund af din teknologi, når vi står her igen næste år. Og hvis du kan det, så tror jeg også, at der er plads i samfundet eller i sundhedsvæsenet til, at løsningen kan komme ind. Så vi skal ikke hele tiden have skudt noget i skoene, vi skal også skyde nogen lidt i skoene. For jeg er da klar over, at det er den ene ting, og den anden ting er, Når Watson ikke lykkedes i Danmark, var det fordi den var udviklet på en amerikansk virkelighed.
Og det understreger jo igen værdien af, at vi får virksomheder til at komme til Danmark. Den virker heller ikke i USA. Nej, men lad os nu sige, at den havde virket derovre. Så understreger det jo i hvert fald vigtigheden af, at vi sørger for, at løsningerne er tilpasset de danske forhold på alle mulige måder. Og derfor er det den her med at skabe det her innovationsrum, eller skabe den her innovationskraft i det danske sundhedsvæsen. Den ligger helt sikkert Erik på sinde, den ligger mig på sinde, og det ligger også virksomhederne på sinde. Så det er noget, vi skal have løst. Vi skal jo helt 100% sørge for, at vi kan dokumentere, at det giver effekt, og at det er sikkert at se mærket. Og jeg vil gerne sige til kameraet, og når vi er tilbage her med et år, så har vi et C-mærket produkt, som vi rigtig gerne vil sælge og til hele sundhedsvæsenet i Danmark, som er evidensbaseret på baggrund af vores nuværende samarbejde med Bispebjerg Hospital. Det var en af de tre. Way! Vi er ved at strikke agendaen til næste år. Jeg har mine tre her, men jeg synes, det er sjovere, hvis jeg lige giver... Mads, du har lige haft dit ord. Den er noteret. Erik, vil du være nummer to på budet på, hvad vi følger op på næste år? Jamen, det har jeg jo næsten allerede lovet omkring de her datastøttecentre, og hvordan vi får lavet datalandkort og one-stop-shop. Yes. Men jeg vil bare give en kommentar til Mads. Altså, vi har jo en ekstrem mangel på radiologer, og vi kan ikke uddanne os ud af den. Så der er jo ikke tvivl om, at vi er jo i den grad hungrige efter at få teknologiske løsninger på det billeddiagnostiske. Så det er jo ikke for at være lyseslukker, jeg sagde det. Altså, vi har en enorm behov for det. Ja. Så det er meget velkommen. Yes. Så nu har vi to. Mads, det C-værket løsning, og datastøttecenteret som konklusionen på alle de problemstillinger omkring data, som der var fuldstændig enighed om. Det synes jeg alene er et skridt. Den sidste og tredje, Henning. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at tage udgangspunkt i det, Henrik snakkede om, nemlig at vi har ikke en entydig tolkning af den lovgivning, der er på tværs af de fem regioner, og heller ikke på tværs af styrelser og ministerier. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at stå på mål for, at når vi stod her næste år, så havde vi måske ikke løst det, men i hvert fald arbejdet også med helt konkrete bud på en løsning i den retning. Fordi det er noget af det, der er udfordringen, når vi står derude. Vi kommer til at søge fonde her i efteråret omkring at lave håndholdte forløb, der viser, hvordan man som virksomhed eller som forsker kommer igennem de her processer, og så på baggrund af det løfte op med nogle guidelines til, hvordan hjælper vi virksomheder til, fordi for mange af virksomhederne får at vide, at det her det er nemt, og det kan lade sig gøre, men virkeligheden er, når man så kigger ind i de skemaer eller ringer til de forskellige myndigheder, så bliver det rigtig svært at forstå, hvordan jeg finder rundt i det her. Og det er både som forsker og som virksomhed. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik forenklet det her system rigtig meget, og det, allerede næste år. Det kunne du tænke dig, men dit løfte til forsamlingen... Mit løfte er, at det har vi gjort. Super. Og så vil jeg sige, Henning, jeg havde jo troet, du ville sige, at du ville facilitere dialogen mellem patienter, udviklere og sundhedsvæsenet. Man kan sige, at det vores partnerskab kan, det er jo netop at sikre, at vi ikke graver skyttekrig mellem sundhedsvæsenet og virksomheden, eller patienterne og sundhedsvæsenet, eller mellem dem, som er usikre på, hvad det her er, og dem, der har de her meget ja-hat på. Og det er det, vi kan med partnerskabet. Præcis. Og det er det, jeg kommer til at, det er det, jeg kommer til at arbejde for 24-7, frem til vi ses igen. Og der kræves dels dialog med partnerne imellem, og som rigtig meget oplysningskampagne, sådan at dem, der går op på kajen heroppe, også kan se værdien af det, vi gør, når vi arbejder med data. Super. Så programmet til næste år er fastlagt. Stay tuned, samme sted, samme tid næste år. Og så synes jeg, vi skal give et hånd, ikke bare til et stærkt panel, men til verdens bedste publikum, mest aktive. Tak.